Lars Kraup, Vildbjerg Cup og betydning for den egen, hvor du er borgmester. Det bliver vel ved med at være en fornøjelse at være med til at åbne så stort et stævne. Ja, jeg glæder mig egentlig altid til Vildbjerg Cup åbningen. Jeg har faktisk gjort det til efterhånden lidt af en tradition, at min sommerferie den slutter med, at jeg starter med at være med til at åbne Vildbjerg Cup. Jeg synes, det er super hyggeligt. Jeg har stor respekt for de tusind mennesker, der gør det muligt at holde Vildbjerg Cup, og de 10.000 vis af mennesker, der kommer her, og frivillige foreningsledere, der med børn og unge får nogle gode dage på græsser med fodbolden. Det er jo det, fodbolden kan. Vi samler mennesker på tværs af landsdele og på tværs af nationer, og jeg er kæmpe stor fan af, at det kan lade sig gøre at samle så mange mennesker år efter år her i Vildbjerg. Og det, at det så også lige præcis ligger i den egen, hvor du er borgmester, det må også have en ganske speciel betydning. Ja, jeg er selv meget bit af idræt, glad for både at dyrke og også se sportsbegivenheder. Og så stort det fodboldstævne, og jeg er meget imponeret af, at jeg kan afvikles her. Og det, når jeg sådan ellers i løbet af året kommer rundt i Danmark i mit værv, så møder jeg jo også tit folk, der siger, at det er også over hos dig, der er Vildbjerg Cup. Og det er jo meget fint. Det betyder noget for egnen. Det giver noget ekstra tegn. Ja, der er jo rigtig mange, der er, som enten som spiller eller som foreningsleder har været forbi Vildbjerg Cup gennem årene.